Silkeborg Kommune har en plan. Det her er Eriksen. Eriksen er i dårligt humør. Hans virksomhed har fået afslag på en ansøgning om en udvidelse af nogle lagerhaller. Og for at det ikke skal være løgn, så ligger der et brev mere til ham fra kommunen, da han kommer hjem fra arbejde. Nogle naboer har klaget over det legehus, han har bygget til børnene. Det overholder ikke lokalplanen, så kommunen beder ham om at tilpasse det efter reglerne. Eriksen skumler. Hvad kan sådan en smule byggeri der gøre nogen? De er nogle botlov inde på kommunen. Eriksen, vent lige lidt. Kom med ud i haven, så skal vi forsøge at forklare, hvorfor kommunen har nogle regler, og hvorfor reglerne ikke er lavet for at genere dig. Eriksen vil gerne med ud i haven. Den er han nemlig ret stolt af. Han har brugt en masse tid på at indrette den, så alle i familien synes, det er en rar have. Eriksen viser rundt. Her er ungernes sand- og vandkasse, og her er fru Eriksens drivhus og nyttehaven. Eriksen har lavet en lille bod til ungerne, så de kan stå og sælge gulerødder. Det er vigtigt, de forstår nytten af at drive forretning, forklarer Eriksen. Og så er der havepavillonen og det famøse legehus. Og Eriksens hobby, havedammen, med terrasse lige ved siden af, så man kan nyde synet, mens man slikker sol. Og vandet fra ungernes sand- og vandkasse bliver genbrugt her. Og så er der stisystemet, der binder det hele sammen. Ellers kan man jo ikke komme rundt og se alle herlighederne. Jo, Eriksen har rigtig tænkt over tingene. Havde Eriksen ikke lagt en plan for haven og fulgt den, kunne det være endt i det rene kaos. Træerne ville vokse op og skygge for solterrassen. Ingen ville kunne købe noget i boden, fordi den lå i den gale ende af haven. Børnene ville trampe i gulerødderne, fordi der ikke var nogen sti. Og vandet fra sand- og vandkassen ville havne i havepavillonen, og Eriksen skal til at forklare noget mere, men det er svært at høre, hvad han siger. Naboerne larmer. De er tilsyneladende ved at opføre en rutsjebane til deres børn. Det var ellers noget af en rutsjebane. Næh hov, siger Eriksen. Det kan de da ikke tillade sig. Næh, det kan de nemlig ikke. For de regler, du var sur over lige før, Eriksen, de gælder nemlig også for dine naboer. Og sådan er det også med alt det andet, vi har regler om. Helt på samme måde som i haven, hvis der skal være plads til det hele, skal det hele planlægges nøje. Boliger, skoler og institutioner, butikker og handelsliv, natur- og friluftsliv, virksomheder, som måske har brug for at vokse, og veje og stier. Og planlægning kræver regler. For hvad hjælper en plan, hvis ingen følger den? Det er her, kommuneplanen kommer ind i billedet. Kommuneplanen er både en vision og en plan, og nogle retningslinjer, der sikrer, at vi alle sammen kan være her under gode forhold. Den siger ikke, hvad den enkelte grundejer eller virksomhed skal gøre, men opstiller rammer for, hvad der er af muligheder og begrænsninger. Til gengæld forpligter byrådet sig på at føre visionerne for kommunens positive vækst og udvikling ud i livet. Den er baseret på de idéer og forslag, vi får fra borgere, virksomheder, foreninger og organisationer, og der er rigtig mange synspunkter og holdninger at tage hensyn til. Derfor handler arbejdet med at udvikle en kommuneplan meget om at vælge, og dermed også at vælge fra. Det er det, der er politikernes opgave i planlægningen. Vi prøver at vælge så klogt og rigtigt, som vi overhovedet kan, men selvom både byråd og de forskellige afdelinger i kommunen alle sammen gør deres bedste, så kan vi ikke forudsige al udvikling. Derfor er kommuneplanen et dynamisk værktøj. Den har en horisont på 12 år, men vi reviderer den hver 4. år. Det vil sige, at vi går hele planen grundigt igennem og retter den til. Men vi laver også løbende småjusteringer efterhånden, som vi bliver klogere på, om vores idéer og visioner holder. Det kender jeg godt, indskyder Eriksen. Jeg var også nødt til at flytte solsikkerne sidste år. Nemlig Eriksen. Og ligesom du og din nabo skal tale sammen og finde løsningerne i fællesskab, så skal vi også tale med vores nabokommuner om de ting, der vedrører begge sider af kommunegrænsen. Det giver god mening i det lange perspektiv. Og der er flere, der skal tages hensyn til. Vi har rigtig meget skov og mange søer. Det er jo dejligt til en skovtur, men da det som oftest er staten, der ejer og bestemmer over disse områder, så er det endnu en brik i det store puslespil, der er en kommuneplan. Siger Eriksen. Jeg må vist hellere gå ud og få gjort noget ved det legehus. Hvor kan jeg få mere at vide om kommuneplanen, så jeg ved, hvad der gælder for min grund, og kan læse byrådets visioner for min by? Jo, Eriksen, du og alle andre interesserede kan finde ud af meget mere om vores allesammens kommuneplan på kommuneplan.silkeborg.dk.